I dag vil vi snakke om Intel Collaboration. Og når jeg siger os, så mener jeg Jonas, William, Kenny, Martin og jeres eneste ene, Jakob. Hvad vil vi? Vores mål med den her video, det er at få jer alle sammen til at grine mindst én gang. Det kan være, at den første joke ikke rammer. Og den anden joke rammer måske heller ikke. Men der kommer en. Ellers er det bare et bevis på, hvor døde I er indeni. Vores andet mål, det er, at Valsted han skal gerne sove, når vi kommer til regnskabsanalysen. For ellers så er vi rimelig fucked. Og så er der selvfølgelig også det tredje mål, hvor det er, at I lærer lidt om Intel. Så ja, lad os gå direkte videre til virksomhedsbeskrivelsen. Navn på virksomheden er Intel Collaboration. Den er beliggende i Santa Clara, Californien, USA. Det er en produktionsvirksomhed, der producerer CPU'er, det er computerprocessorer, server og router. Det er et AS-virksomhed. Og en produktionsvirksomhed, som jeg tror, jeg har sagt. Og så har I 110.800 medarbejdere her i 2020. De havde en omsætning i 2019, der hed 72 milliarder US dollars. En resultat på 21 milliarder dollars og en egenkapital på 77,5 milliarder dollars. Deres mission er: We engineer solutions for our customers' greatest challenges with the reliability, cloud-to-edge computing inspired by Moore's Law. Deres vision: to be the trusted performance leader that unleashes the potential of data. Og så for at nå de 10 minutter, så vi kan få den ad revenue. Så vil jeg nu læse deres værdier op. Custom obsessed. We listen, learn and anticipate our customers' needs to deliver on their ambitions. Our customers' success is our success. One Intel. We appreciate, respect and trust each other. We commit to team over individual successes. We are stronger together, innovators at heart. We bring fun to work every day. Fearless. We are bold and innovative. We take risks, fall fast and learn from mistakes to be better, fast and smarter next time. Truth and transparency. We are committed to being open, honest, ethical and timely with our information and feedback. We constructively challenge in the spirit of getting the best possible result. We wait on composing integrity. Inclusion. We strive to build a culture of belonging. We create a space where everyone can contribute to their fullest potential and deliver their best work. We welcome differences, knowing it makes us better. Quality. We deliver quality and ensure a safe workplace. We have the discipline to deliver products and services that our customers and partners can always rely on. Så har vi aktieanbefalingen. Her ser vi en graf for, hvordan Intel Collaboration har bevæget sig de sidste 5 år. Som vi kan se, så er den steget. Ja, den er nu på 44,28 US dollars. Det er en graf for det seneste år. Her kan vi se, at den er faldet med 19,59%. Her er en graf inden for den sidste måned, og her kan vi se, at den er faldet med 13,5%. Og her har vi en graf over den sidste uge, hvor vi kan se, at den er faldet med 17,85%. Og hvis I ikke allerede har lagt mærke til det, så kan vi allerede se nu, hvordan eksperterne manipulerer med tallene. Hvor er tallene fra de sidste 5 år?
det her vil blive en trend igennem hele videoen, hvor vi ser på, hvordan eksperterne udnytter Intel for at tjene lette penge fra dig. Hvad er grunden til faldene i aktien? Som man kan se, så vil en stigning på 2 kroner til en aktie med en pris på 44 være en stigning på hele 4,5%. Hvorimod en aktie, der koster 100 kroner, som oplever en stigning på 2 kroner, kun er en stigning på 2%. Så det vil sige, at de sælgere her, de giver jer muligheden for at købe aktien til en lav pris, så I kan opleve kæmpe vækst. Som en klog person engang sagde, Intel Corporation falder, så når du køber dem, kan de stige eksponentielt. Meget klog person. Så har vi nogle nyheder omkring Intel. Intel udgav her ikke for lang tid siden Intel Iris X opløftet i Max Graphics, som er en teknologi, chip, teknologi, mobil platform til mobil teknologi, ja, high technology, som er bevis på, at Intel vil boome. Her ser vi en valuation. Vi kan se, at deres fair price er på 77,46 US dollars. Men deres nuværende pris er på 44,28 US dollars. Det vil altså sige, at den er undervalued med 42,8%. Så ja, og det bringer os jo direkte ind i PE ratio, hvor vi kan se, at den er langt under både industriværdien og markedsværdien. Så kan vi også se, hvordan det er, at eksperterne manipulerer med PEG'en, fordi at den er negativ. Og grunden til, at den er negativ, er på grund af, at de har forventninger til dens fald, hvilket vi vil snakke om senere. Derudover har vi price to book ratio, eller PB ratio, hvor vi kan se, at den er under industrilevelet, men den er over markedsniveauet. Nu kommer vi til det. Eksperterne siger, at deres fremtidige vækst er et fald på minus 3,7% hvert år inden for de næste 3 år. De fortæller jer, at den her virksomhed er not stonks. Men fordi at jeg lige har lært jer det her, så ved I det jo allerede. De falder ikke, fordi de er dårlige. De falder, så de kan give jer penge. Så I skal købe nu. Det er stonks. Ja, jeg håber du sov godt, Valsted. Så ja, til at starte med i sådan en regnskabsanalyse, så skal vi finde ud af, om kilden den er troværdig. Og det kan vi meget hurtigt tjekke. Vi kan se, at 100% af deres omsætning, alle de 5 år, vi kigger på, 6 år, vi kigger på, indså jeg lige nu. Ja, og det er jo bare jubel. Vi ved, at det her regnskab er nu troværdigt, så vi kan nu gå videre. Som vi kan se, så er deres omsætning steget med 28,8% de sidste 6 år. Og det er en stigning på lidt over 16.000 US dollars, hvilket jo ikke er helt skidt. Derudover kan vi se, at deres resultat er steget med næsten 80%. Og ikke nok med det, så kan vi se, at de har formået at øge deres omsætning, samtidig med at holde deres omkostninger procentvis lavere med hele 8,3%. Kæft, jeg er geni. Hovedregning. Woo! Så kan vi se på deres aktivers omsætningshastighed. Den er godt nok faldet med 3,4%,
Lidt en detalje, men okay. Deres AG er faldet med 3,4% igen, okay. Og så kan vi se, at deres overskudsgrad, den er steget med næsten 60%. Hvordan er det her ikke en virksomhed, man skal investere i? Deres dividerede udbetaling er 2,74%. Ledelsen, deres CEOs, er Andy Grove og Bob Swan. Og lad mig fortælle jer, de er ikke bare kloge personer, de er gavmilde personer. De vil give jer penge. Og den måde, de har gjort det på, er at sænke deres egen virksomhedsværdi for jeres skyld, så I kan købe det, så de kan boome. Så hvad vil I gøre nu? Vil I følge eksperterne, der stjæler jeres penge, stjæler jeres muligheder, forfalsker data, så I tror, at det er en dum idé at handle ved dem? Eller følger I de kloge personer og investerer og tjener big money? Så vores konklusion er, at kloge personer siger køb, hvor eksperterne siger, at man ikke burde. Men nu skal vi så også huske, at man skal skille sig ud. Det er ofte mængden, der er nogle komplet idioter. For eksempel var der 552.830 hjemløse i USA sidste år. Det er et kæmpe tal, og det er alle sammen, fordi de ikke er big brain. Vi til gengæld er big brain, og vi vil invitere dig til at være big brain også. If you're homeless, just buy a house. Så ja, køb som de kloge gør. Jeg har hørt, at den her video kommer op på YouTube, så vi kan jo ikke have et valgsted ikke har nogen subscribers. Så tag og subscribe og like den her video, hvis du ikke bare grint én gang. Det er da umuligt, men ikke grint. Derudover har jeg en Patreon, som jeg går ud fra et valgsted, han putter ned i the description. Derudover har jeg også en OnlyFans account, som I kan finde mig på. Så ja, jeg håber I har en god dag. Vi ses!